Goddag, goddag. Den 25. april 2017 har vi nu. Og jeg har været lidt slap på tråden her. Der har været lidt stille på linjen i et stykke tid. Jeg har ikke rigtig sådan ligesom følt mig inspireret til at snakke om noget. Så det jeg måske kunne tage lidt fat i, det var måske sådan lidt mere overordnet omkring selve det at deltage i. Jeg er jo ikke fordi jeg, altså, hvor mange af jer derude der lytter til mig med jævnlig mellemrum, der er måske en 10-20 stykker eller sådan noget, ikke? Hvad ved jeg? Jeg har vist 40 abonnenter eller sådan noget, men det betyder ikke nødvendigvis at de lytter til det jeg siger her. Men der er en tendens til, at der kommer flere kommentarer på mine videoer, og det er jeg rigtig glad for. Om jeg så har tid og kræfter til at komme med meget fyldestgørende svar på det, det er så en anden sag. Men faktum er, at jeg føler i hvert fald, at der er et svagt fremskridt i interessen for det, jeg snakker om. Og det virker som om, at nogen de bliver tilfældigt fanget af en video, fordi der er et eller andet søgeord i titlen eller sådan noget, som gør, at de har fanget mig, og så kan jeg se, at så er de blevet inspireret af, hvis de så har set en video og tænker, oh, det er da interessant, den snakker om det, ikke? Så har de undersøgt yderligere, hvad jeg har liggende på min YouTube-kanal, og fundet ud af, at det er sgu egentlig meget spændende, det der, eller sådan virker det i hvert fald på mig. Og det er jo dejligt, altså at man kan få fat i folk på en eller anden måde, ikke? Og det er, jo, altså det er jo målet med at sidde og snakke. Altså, i sidste ende gør jeg det jo primært for min egen skyld, ikke? Og for mine børns skyld. Men jeg gør det også i håb om at skabe en bedre verden. Altså, det er jo det, der er... Altså, jeg er ikke en narcissist, der godt kan lide at høre mig selv snakke. Altså, det er jeg ikke. Jeg er egentlig ikke typen, der kan lide at høre mig selv snakke. Tværtimod, jeg har altid været sådan... Jeg har aldrig været god til at stille mig op og holde taler, for eksempel, og sådan noget der, vel? Det ville jeg nok kunne gøre bedre nu. Men det er måske også lige så meget, fordi man, hvis man ikke ved, om altså, man har noget at byde ind med, hvis man ikke føler, man har noget, at man ikke har styr på, hvordan verden hænger sammen, og man ikke selv har noget at byde ind med, jamen så føler man sig også lidt dum, når man stiller sig op og spiller smart, ikke? Fordi det er det jo lidt at stille sig op og sige noget. Det er jo lidt at spille smart på en eller anden måde, ikke? Altså, der kan det i hvert fald godt hurtigt komme hen og blive. Gå hen og blive. Men det, jeg måske sådan gerne vil opfordre til, at hvis du virkelig synes, at... Altså, hvis du har, skal vi sige, gennemlyttet de fleste af mine podcasts, og stadigvæk synes, det er spændende, og sådan nogle ting der, så... Så prøv at hjælpe mig med at sprede budskabet. Prøv at hjælpe mig med at, hvad skal jeg sige, eller hjælpe mig. Hjælpe, det er jo ikke mig. Altså mine argumenter er jo sådan set, de er uafhængige af mig. Hvis jeg fremlægger et argument, hvis jeg siger, at solen er gul, så er det jo ikke min holdning, så er det ikke noget, jeg har opfundet. Så er det bare et argument, jeg lægger frem, som bare er et udtryk for, hvordan verden hænger sammen. Det er fremlagt af mig, men det er jo ikke mig, der har opfundet, at solen er gul, bare fordi jeg siger, at solen er gul. Vel? Så på den måde er det er ikke for en narcissistisk lyst til at se sig selv spredt ud over verden, men det er lysten til at sprede indsigten i, hvad der er korrekt tankegang, og hvad der er, eller i hvert fald forsøg på det. Og hvis der er huller, jamen så selvfølgelig, så er det jo bare med at få lukket dem ud. Så gælder det om at få sat fingre på, hvor problemet er, og så man kan få rettet op på det, ikke? Så hvis du kører en forkert kurs med din bil, jamen så er det jo meget rart, hvis der er en GPS, der lige kan sige, hey, det er sgu en forkert retning, den der. Nu skal du lige lade, jeg skal lige lave en ny rute til dig, ikke? Det er man interesseret i. Eller hvis man er retskaffen og moralsk menneske, så er man interesseret i det. Men der er masser af mennesker, det er langt, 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 langt de fleste i verden, som ikke er interesseret i, at hverken selv, at de selv skal blive mere, hvad skal vi sige, korrekt tænkende og mere filosofiske, eller at deres omverden skal blive det.
Gud bedre det, at, at deres partner eller deres børn eller hvem det nu er i en relation skulle finde ud af, hvad, hvordan man tænker korrekt, logisk osv. Fordi de selv, deres liv og den måde, de har promoveret sig selv på, er bundet op på, at folk ikke kan tænke selv. Ikke? Alle dem, der bliver udnyttet af alle mulige, af staten, af, du ved, af deres kone, eller du ved, på deres arbejde, eller hvad, hvor fanden det nu er, ikke? De skulle da nødig lære, altså dem, der udnytter dem, er der ikke interesseret i, at de lærer at tænke selv, og blive selvstændige, rationelle, og rettænkende, og velfungerende mennesker? Fordi så kan de måske ikke længere udnytte dem, vel? Altså, der er ekstreme interesser i at sikre, at folk ikke forstår, hvad fanden der foregår, ikke? Altså, verden er befolket af primært i langt overvejende grad af mennesker, der vil leve i en løgn, kan man sige, ikke? Fordi løgnen er mere lukrativ for dem, end at opsøge sandheden. I længden er det skidt for alle parter. Ikke også for den, som udnytter. Fordi de kan ikke... altså, når man er et rådent menneske, det æder din hjerne, ikke? Du bliver til en zombie. Selvom du måske... Det tager bare lang tid, ikke? Før du er, du ved, gennemsyret af dine umoralske idéer. Det er, altså... Men dem, der bliver udnyttet, er jo også havnet i en situation, hvor de ikke forstår helt den sammenhæng, der er i verden. Skal jeg lige se, jeg skal lige have en parkering her. Så prøver vi at se, hvad der sker. Men jeg holder lige en pause. Det jeg måske sådan vil frem til, det er, at i sidste ende, så er det, hvad skal vi sige, det er jo op til alle dem, alle os, som godt ved, at vi har ret, men at vi er, hvad skal vi sige, et godt stykke uden for det paradigme, som alle andre mennesker lever i, at langt de fleste mennesker, ikke? Og hvis man, altså, jeg så den film om Steve Jobs, som blev lavet for nogle år siden. Den er en af 4-5 år gammel med Ashton Kutcher, eller hvad han hedder, i hovedrollen som Steve Jobs. Det var sådan set okay film, men der var ikke, det gik ikke sådan specielt dybt eller noget, hvad? Men det var okay. Men og der nævner han så den der, en sådan ret berømt citat fra Steve Jobs om, her er, du ved, en hilsen til alle dem, du ved, der ikke passer ind, og alle dem, der bare gerne vil være sig selv og klare sig selv, og du ved, den firkantede pind i et rundt hul, og alt det der, som bare ikke passer ind i systemet. Det er alle dem, der har den fuldstændig vanvittige idé, at de tror, at de kan ændre verden, som i sidste ende bliver dem, der ændrer verden til det bedre. For der er ikke nogen tvivl om, at hvis den her verden fortsætter, som den gør nu, så går vi en tid i møde, som ingen af os kan være tjent med. I det mindste det, vi kan gøre, os der arbejder på at blive rationelle og bruge resonemanger og logik og så videre, arbejde ud fra et fælles fundament for, hvordan man finder ud af, hvad der er sandt og falsk, og hvad der er godt, og hvad der er dårligt, og hvad der er rigtigt, og hvad der er forkert. Det er os, der har det passion, og har muligheden for at give den videre. Man har gjort det, du ved, siden Thales fra Miletus begyndte at filosofere. Måske endda før der, ikke? Det er snart 3.000 år siden, man begyndte. Og hvor langt er vi kommet? 20. århundrede blev der slået stater. 270 millioner af deres egne borgere ihjel. Det er altså langt, vi er nået på 3.000 år, ikke? Så det kniber lidt med at få den der depeche delt ud til
de mennesker, der har brug for det, ikke? Og den kollektivistiske, altså, magt er så enorm, at folk, de ikke engang ved, at de bliver voldført. Og altså, i det mindste, når hele lortet ramler på et eller andet tidspunkt, når det ikke kan bære længere, så er det i mindste nogle mennesker, som har skruet hatten rigtigt på, ikke? Og jo flere der er dem, jo nemmere bliver det at komme igennem en, hvad skal vi sige, en ny middelalder. En ny mørk tid, hvor totalitarisme og så videre bliver det order of the day. Det er, der er nogen, der skal sørge for, at menneskeheden ikke udsletter sig selv. Og det er så nogen som dig og mig, vil jeg sige. Og det lyder måske bombastisk, og du ved, så lidt vanvittigt, men kan man jo også sige om alle dem, der bare stiltigende accepterede sådan en som Adolf Hitler for 75 år siden, 80 år siden, og hvor længe der siden, ikke? 10 år efter de fik ham anbragt på posten, du ved, der har han slået, du ved, 50 millioner mennesker ihjel i en fuldstændig latterlig, vanvittig krig, ikke? Så længe det, du ved, når man hopper ud fra onde tårne, ikke? I starten, der går det meget godt. Der kan man endda bilde sig ind, man kan flyve og alt muligt, ikke? Det kan man, altså, det kan man jo sagtens. Ja, jeg kan flyve lige indtil du smadrer ned i asfalten. Og du er most til ukendelighed, ikke? Så er det ligesom en anden historie, vi har med at gøre. Så min opfordring er bare, at nogen skal tage fat ved Nellens rod og komme videre i systemet. Og du ved, bære faklen videre. Sørg for, at ilden ikke slukker fuldstændig, men at der er en kerne af mennesker, som kan tænke selv, og som forstår, hvordan den rette sammenhæng er i verden, så vi kan sikre, at vi kan komme videre. Så det er bare min opfordring til dig. Så ha' det godt, vi ses næste gang.